Postens og byrådsformand handler for mig at se ikke om ideologiske forskelle. Både Anders Lange og jeg ønsker at styrke byrådet. Det her valg handler om fokus og prioritering. Vores byggegruppe skal arbejde som en enhed, så får vi det stærkeste våben til at skaffe os resultater til glæde og gavn for kollegerne. Det er derfor afgørende, at alle kolleger, uanset hvilket fag eller hvilken branche, vil kende sig selv og deres hverdag i fagforeningen. Det er afgørende, at kollegerne føler tillidsforhold til fagforeningen, og at vi er til stede i kollegernes hverdag. Det gør os nærværende og vedkommende. Det opsøgende arbejde, det at vi som fagforening kommer på vores byggeplads og besøger kollegerne, er for mig en hjørnesten i fagforeningens arbejde. Det vi ved, der virker for at sikre, at vi kommer ud på byggepladser, er, når personer i byggegruppen har det som deres hovedopgave at opsøge byggepladser. Som byggegruppeformand vil jeg samle opgaven i en udkørningsjagt. Et pladsbesøg og andet og mere end at tjekke medlemsbogen. Det drejer sig først og fremmest om at mødes med kollegerne, få forståelse for de konkrete problemer, de oplever, og give opbakning til den konkrete kamp eller opgaverne, kollegerne står i. Det kan de forvente af os. Byggegruppen består af forskellige fag og brancher. For langt de fleste er det faget eller branchen, der er udgangspunktet for at være medlem af vores fagforening. Vi er tagdækkere, eller snedkere, eller betonere, før vi er 3F, noget af for. Derfor er det vigtigt, at tømmerne har stadig diskuteret deres billedprisliste i vores fagforening. Det er væsentligt, at tagdækkerne har stadig at diskutere vægten på tagbarbrugerne. Det sker bedst i vores branchegrupper. Derfor skal vores branchegrupper have de rammer, der gør, at de kan være velfungerende. Vores branchegrupper er bedst til at arbejde med de forhold, der findes lige netop i det fag eller den fagforening. Det styrker det samlede fællesskab i fagforeningen. Vi må erkende, at mange ikke føler sig forpligtet til at være organiseret i vores fællesskab. Det var utænkeligt for 10 år siden. Inden for de sidste 10 år har vi været ude i nogle storme, der fra den fløj forgårs til at regne nogle historiske store storme. Den første var EU's udvidelse i 2004. Det gav arbejdsgiverne mulighed for at bruge fattige og ufrie arbejdere fra de fattigste egne i hele Europa. En mulighed, mange arbejdsgiver groft og hændingsløst udnytter. Vi er næsten bedst om kul af Lars Løkkes og Dansk Folkeparti's halvering af dagpengeperioden, hvilket gør, at mange kolleger er presset til at tage timer mere end noget andet. Fjernelsen af fradragsretten til fagforeningskontingenter, udfasning af efterlønnen og andre kedelige historier. Desværre har den nuværende regering ikke givet os den medvind, vi fortjener. Resultatet er faldende lønninger, høj arbejdsløshed, dårlige arbejdsmiljø. Det er ikke så godt at være bygningsarbejder, som det skal være. Det her valg handler om, hvem der kan samle bygge og tage frem med byggeformen. Det er derfor påkrævet, at vi retter fokus på det, vores kolleger finder vigtigst, og det er vores hverdag. Det er retten til et arbejde. Det er retten til en ordentlig løn. Det er retten til at stemme din arbejdsliv. Jeg er formand for byggepladser, sjak og kolleger, jeg har arbejdet sammen med. Det jeg lærte var, at når vi lykkes med det, vi ville, når vi tjente penge, når vi havde gode pladser, så var det ikke fordi arbejdet nødvendigvis var spændende eller mester på tværtimod. Nej, det var når vi var enige om vores mål og midler, og når vi stod sammen om at nå. Der lykkedes det os at skabe gode arbejdspladser og få penge med hjem til familien. Det har jeg bragt videre i mit arbejde i fagforeningen. Det er mit mål, at vi når det samme i byggegruppen, at vi som fællesskab sætter fokus på vores mål, midler og kæmper sammen for dem. Det er mit håb, at vi den vej skaber sejre. Vi har brug for sejre sammen. Sejre sammen giver energi, aktivitet og handling. Det er på den måde, vi som bygningsarbejder har skabt resultater gennem hele historien. For 1860'erne, da vores forgængere tog et firma ad gang og satte dem i strække for at hæve lønnen. Derfor fik de på strækkepladsen, og igen blev det til vores fagforening. Vores fagforening, vores fællesskab, har aldrig været skrivebordsprojekt, men skabt en aktiv handling for at skabe anstændighed for os og vores familie. Det kommer ikke i dag, men
Kraks rulleplan hen til landet med mælk og honning for bygningsarbejder. For den findes ikke. Det der findes, er, at vi i fællesskab kan skabe resultater, der forandrer vores hverdag til det bedre. Vi skal lære, at vores ungdom for lærlingeklub, de har skabt synlige resultater gennem fælleslandet. Et af de største problemer i Danmark, nemlig kampen for lærepladser, er rykket op på den politiske dagsorden. Blandt andet fordi vores unge har været super gode til at være haserne på de ansvarlige. Hvad enten det var bil eller søn, pil og søn eller mesoselskabet. Det er virkelig. Ligeledes har vores blokader haft stor effekt på arbejdsgiver, der fodslæbende har indgået overenskomster. Vel vidende, at hvis de nægte, ville de møde protester fra mange kolleger. Her har vi fortsat noget at forbedre os på. Hvordan den naturlige harme, mange kolleger har over, at arbejdsgiver fravælger os, udelukkende på grund af primitiv rådighed. Vi er til gode at finde gode og effektive måder, hvorledes at den energi systematisk kan bruges til at give endnu flere resultater. Derfor skal alle gode kræfter i fagforeningen samles for at finde måder, vi kan dyrke og styrke vores blokader. Det her valg handler om, hvordan vi samarbejder fællesskab skaber en stærk byggegruppe. Opnår jeg jeres tillid og bliver valgt, bliver det med en ydmyghed over for opgaven. En anerkendelse over for, at vi er forskellige med forskellige kulturer og traditioner. Men først og fremmest en respekt for, at I kolleger ved bedst, hvor skoen trykker. I kender jeres egen hverdag bedst. Vi skal have vilje, tro og tillid. En tro på, at vi i fællesskab kan skabe resultater. En vilje til at gennemføre det. En tillid til, at når vi i fællesskab beslutter for at forandre tingene, så har vi ret til det og vilje til at gøre det til virkelighed. Det giver en stærk byggegruppe. Vi bygningsarbejdere udfører et vigtigt arbejde for samfundet. Uden os er Danmark ikke så stor rigdom. Derfor fortjener vi også retfærdige og anstændige vilkår. Jeg har aldrig haft personlige ambitioner om fine striber på trøjen, og det har jeg stadig ikke. Valget handler om, hvem medlemmerne mener, der har den fornødne respekt for kollegernes konkrete problemer, kan handle på dem og få resultater til gavn for kollegerne. Mange fra forskellige fag og brancher opfordrer mig til at stille op, fordi de mener, at jeg kan løfte opgaven. Derfor stiller jeg op. Valget her handler om, hvorvidt vi skal gøre alting lige meget, eller om vi skal fokusere og gøre det vigtigste ordentligt. Lad os gøre det.